Man kan nu også lige sætte den i. Så lad os se her. Den tænder helt fint. Selvfølgelig radioen er ikke taget til. Og jeg har en CD, jeg kan smide i. Alright, fire 'em up! We go live in Og jeg kan godt høre, der er musik af det her. time for ignition and straight up automobile pimping. Det virker helt fint. Så tager man disken ud. Og så folder man den sammen på den her knap. Holder den anden. Bipper den. Og så bliver den foldet sammen.